Anden etape af Post Danmark Rundt er løbets længste og højeste, 189 km mellem Grindsted og Aarhus. Inden opløbet i Aarhus passeres Danmarks næsthøjeste punkt Yding Skovhøj. Gårdsdagens vindere står klar i Grindsted til de nye udfordringer. Det gælder trøjeforsvar og angreb. Oggi vedremo. Logicamente non sono qua per vincere il giro perché c'è una cronometro, una tappa dura, però si deve sempre onorare la maglia. Vediamo oggi cosa fare. Tror etappen her til Aarhus bliver lidt ligesom den plejer. Vi kommer til at køre som død af helvede inden omgangene, og så tror jeg, der bliver rykket på stigningen. For gårdsdagens tabere er opgaverne anderledes. Hos Team Leopard Trek mistede kaptajn Fuglsang og det meste af holdet tid på første dagen. Men aftenen og natten var blevet brugt til grundige overvejelser. Vi har en plan. Jakob og mig, vi bor på værelse sammen, så vi har sovet godt hele natten, og så nu er vi klar til at skal lave lidt ballade. Efter få kilometers paradekørsel i Grindsted blev løbet givet frit kl. 12.35. Og straks var der angreb. Men i modsætning til i går var feltet ikke indstillet på at lade nogen slippe hurtigt afsted. Her i Billund efter 10 km prøver en enkelt rytter lykken, men han bliver hurtigt hentet, og det var et mønster, der skulle gentage sig. Her er feltet nået til Give, hvor dagens første Marabu bonusspurt venter. Fire mand har fået et lille hul, og den franske veteran Laszlo Bodrogi vinder spurten. Han og de andre i front bliver dog hurtigt hentet af feltet. Lige nord for Give, efter ca. 40 km, lykkedes det dog endelig for en gruppe at komme afsted. Nordmanden Kurt Asle Arvesen fra Team Sky har vundet på Danmark Rundt to gange, og nu forsøger han sig igen. Med på togt er de to stærke danskere, Lasse Bygman fra Gluder Marstrand LRØ Rådgivning og Michael Reis fra Christina Watches OnPhone. Her ved Rørbæk Sø har de hurtigt fået opbygget et forspring på hele 4 minutter og 28 sekunder. I feltet forsøger to at køre kontra, men de må hurtigt give op. Større bliver forspringet faktisk ikke. Tværtimod iværksætter en række hold med Saxo Bank Sundgard i spidsen en heftig jagt. Der er rigtig meget vind på, og folk vil køre cykeløb. Det er jo fint nok. Og arbejdsgiveren giver resultat. Her i Bryåb er gruppen under 3 minutter foran det jagtende felt. Med sine knap 171 meter er det hverken evig sne eller tynd luft, som Yding Skovhøj har at byde på. Men efter danske forhold er det en ren kæmpe og et værdigt sted for dagens første Nets bakkespurt. Lasse Bygman er hurtigst over på Danmark Rundts tag. I feltet vinder italieneren Bazzano spurten om fjerdepladsen, og han forsvarer forløb i bakketrøjen. Kort efter stikker to mand af fra feltet og får hurtig kontakt med de tre forreste, som altså bliver til fem i udbruddet. De nye er Christoffer Juel Jensen fra Gluder Marstrand eller Ø Rådgivning, og så den australske mester Jack Bobridge fra Team Garmin Cervelo. Og hvad var der så egentlig med de der Leopard Trek-folk, vi talte med i starten i Grindsted? Så er der Jakob og mig, der skal ud og hente lidt tid. Det er næsten 2 minutter. Den plan begynder at udfolde sig på vej mod dagens anden bakkespurt. Martin Mortensen og Jakob Fuglsang kører fra feltet og får hurtig kontakt med de forreste, så de fem udbrydere nu bliver til 7. Men med Fuglsang i udbrud er det tid for feltet at reagere. Og det sker også på den smukke vej langs østbredden af Mossø. Ikke mindst takket være Saxo Bank Sundgard, der sørger for, at forspringet holdes på omkring de 45 sekunder. Det er også tilfældet ved bakkespurten 60 km før mål i nærheden af Adslev. Sprinten vindes af Michael Reis, der sidste år blev nummer 1 i den samlede bakkekonkurrence. Trods det høje tempo i feltet formår udbryderne faktisk at øge afstanden på et tidspunkt. Ikke mindst Jakob Fuglsang er mere end almindelig motiveret for, at projektet skal lykkes. Han og Martin Mortensen leverer et stort stykke arbejde i front og gør alt for at slette det triste indtryk fra i går fra Leopard Trek. Selvom forspringet vokser til over et minut, er det hårde odds mod et felt, hvor flere hold begynder at jagte hårdt. Ved bonusspurten i Beder, omkring 30 km fra mål, er der dog stadig forspring til feltet. Dog er australieren Bobridge faldet fra. Jakob Fuglsang vinder sprinten og får 3 bonussekunder til klassementet.
Få kilometer senere vinder Michael Reis også dagens sidste bakkespurt. Dermed lægger han sig i front af den konkurrence. Men for udbruddet går tingene den forkerte vej. Da rytterne rammer bygrænsen til Aarhus, er det endegyldigt slut. Fuglsangs revanchefærd mislykkedes, men sidste års vinder fortjener respekt for et godt forsøg. Etappen slutter med tre rundstrækninger i den sydlige del af Aarhus. Første gang målet passeres, er feltet samlet. Angrebene kommer dog hurtigt efter. Her ved Marselisborg Slot er en stærk gruppe på fire kommet fri. Og ved målpassagen har de fået 9 sekunder ned til feltet. Heller ikke dette angrebsforsøg holder dog. Og i løbet af næst sidste omgang er der samling på igen. Forud for den sidste runde på 4,7 km er der måske lagt op til en masse spurt. Men nej. To ryttere vil det anderledes. Og den ene af dem er Matti Breschel. Han var på forhånd udråbt som en af favoritterne til etapesejren, og nu er den altså meget nær. Med sig får han den ukendte franskmand Rémi Cusin, og sammen skal de forsøge at holde feltet bag sig. Med en kilometer tilbage ser det ud til at lykkes. Men jagten bagfra tvinger Breschel og Cusin til at åbne spurten tidligt. Og her viser Cofidis-rytteren sig overraskende at være stærkest. 25-årige Rémi Cusin vinder en flot sejr, mens Matti Breschel for anden dag i træk bliver nummer to. Bare 2 sekunder efter kommer hovedfeltet, og her tager Team Leopard Treks Daniele Benati tredjepladsen. Andenpladsen på etappen giver Matti Breschel 6 bonussekunder, nok til at overtage den gule førertrøje. Men dagens gladeste mand i Aarhus var Rémi Cusin, der bliver den bare anden franske rytter i historien, der vinder en etape i Post Danmark rundt. We finish on the sprint and I win and I am very very happy because it's my first win. So it's a very good day. For anden dag i træk måtte Matti Breschel se sig slået i spurten. Denne gang er Rémi Cusin fra Cofidis. Daniele Benati blev treer foran gårdsdagens vinder Sascha Modolo. Til gengæld var der trøst at hente for Matti Breschel i den samlede stilling, hvor han overtog løbets gule førertrøje. Breschel fører foran Modolo og Michael Mørkøv. Og Rabobank-rytteren fører også løbets pointkonkurrence, mens ungdomstrøjen i dag bliver overtaget af Bert-Jan Lindemann. Bakketrøjen fik ny ejermand i skikkelse af Michael Reis fra Christina Watches. Et plaster på såret for danskeren, der undervejs var udsat for uheld. Jamen efter en 30-40 km, da vi bare kom afsted, der får jeg simpelthen dyr i munden, og det viser sig, at det er en vipsmule. Og den stikker mig så i munden, og ja, jeg er forholdsvis hævet nu.